Ja, det er da virkelig interessant det her. Fordi sådan det er meget modsætningsfuldt. Vi har lige sagt trosbekendelsen, som jo er det ved ikke, om I er klar om, den er helt tilbage fra, man kan finde spor af den helt tilbage fra år 180, 170 måske, 150, det diskuterer man lidt sådan i de kloge kredse. Det har vi lige stået og sagt, ikke? Og jeg synes, det, på en måde så var det sådan meget, meget mærkeligt at stå og sige dem, lige efter vi har hørt på Thomas, ikke også? Som står og siger, fedt og lækkert i hver anden sætning, ikke? Og det er bare sådan, hold op. Det er virkelig et spænd, ikke, i tid. Så siger vi lige trosbekendelsens ord, som er ældgamle og fylder rigtig meget og har den der ro i sig. Og begge dele er der, og det er fantastisk. Og vi kommer lige ud fra, da solen skinner derude, der er fantastisk sommervejr, som har ramt Danmark. Og så kommer vi ind, og så synger vi sange, som handler om, at vi er på vej mod et andet land, og vi hører slet ikke hjemme her. Og i virkeligheden, så er I lige siddet nyt det derude, tror jeg. Måske lige morgen og sådan noget, men senere på dagen i hvert fald. Så går man der og nyder det, men vi vil slet ikke være her. Vi er på vej til vores fædreland. Og det er jo noget mærkeligt noget, ikke? Så jeg snakkede med min kone om det forleden. Vi var på til vores sidste sommerferieaften, så sad vi ude på en ø og på en lille restaurant og spiste og hyggede. Og så kom vi til faktisk at snakke om det der mærkelige, stærkt modsætningsfyldte, der er faktisk i vores liv som kristne. Den der mærkelige bevidsthed, vi har om, at vi er lige midt i det her. Vi sad jo der, havde det godt, og det var skønt sommeraften, lunt og stille, og god mad og hygge og alt det der, ikke? Og så den der bevidsthed, vi har som kristne om, ja, som vi sang om, det er et andet fædreland, ikke? Det der enorme spænd, der faktisk er i et kristen menneskes sind, og som kan være meget svært i virkeligheden også at holde sammen på og holde fast i begge dele. Det er ikke svært faktisk at holde fast i det, der er livslykke og livsglæde. Når det rammer i hvert fald, så tager man imod det med stor glæde og er så meget i det og mærker det så meget. Og det er ligesom det, der er virkelig, og det man kan se og mærke. Men det andet, det er fædrelandet, tidernes ende, Jesu genkomst osv. Vi kan godt stå og synge om det her. Det er let i og for sig. Det er gratis omgang, så at sige. Men ja. Og det er faktisk det skal handle om nu. Det her spørgsmål, der ligesom er sat over dagen. Det er jo altså temaet, ikke? Det er tidsånden, men så er der det her spørgsmål, hvor meget / lidt må man være i verden uden at være af verden. Altså i verden, men ikke af verden. Det er det, der er dagens tema og spørgsmål. Hvor meget kan man være i verden? Hvor meget kan vi være der? Eller hvor lidt skal vi måske være der, for ikke at blive af verden? Så det er det, det handler om. Tidsånden kontra Guds ånd. Denne verden og den kommende verden. Ikke af verden, men i verden. Ja, så nu er vi i gang, og jeg vil gerne starte med at slå fast, at der er noget verdensfjernt over kristne. Der er faktisk noget verdensfjernt og noget himmelvendt over dem. Det har vi jo altså i den grad lige fået bekræftet med de sange, vi har sunget. Men det er der også, når vi læser i Nye Testamente. Jeg skal ikke læse meget der, før man kan mærke, at der er virkelig noget der. Nu skal vi se, er det her, den her første slide, skal jeg gøre noget for, at den kommer på? Eller er den på? Hallo? Den er på. Godt. Skal I se. Okay. Filipperbrevet. Nu tager jeg bare lige tre hurtige eksempler. Vort borgerskab er i himlene. Derfra venter vi også Herren Jesus Kristus. Herren Jesus Kristus som frelser. Det er jo ligesom vi sang det faktisk. Vores hjem er i himlen. Og så Kolossenserbrevet. Når I nu er oprejst med Kristus, så søg det, som er i himlen. Der, hvor Kristus sidder ved Guds højre hånd. Tænk på det, som er i himlen, og ikke på det jordiske. Okay. Det er det samme der. Himmelvendtheden, verdensfjernheden, eller Efeserbrevet, han oprejste os sammen med ham og satte os med ham i himlen i Kristus Jesus. Og det er, Paulus taler i nutid der, så han taler til levende kristne, der lever i denne verden, men han satte os i himlen. Vi er altså nu sat i himlen. På en eller anden måde, så er himlen vores horisont og vores egentlige virkelighed. Så, sådan er det med kristne. Vi lever med himmelvendte øjne, så at sige.
Og det vil vi jo almindeligvis ikke, der er ikke nogen af os, der så gerne vil have det siddende på os, som sådan en karakteristik af os som mennesker, at vi er verdensfjerne og himmelvendte. Det er i hvert fald, vi vil sådan umiddelbart måske ikke så gerne stå ved det. Og det vil vi jo blandt andet ikke, fordi hvis vi skal være ærlige, og det var jeg lidt inde på før, ikke, når jeg snakker om det her med at lige komme derude fra den dejlige sommer og sådan noget. Ikke? Når vi skal vi være ærlige over for os selv og for hinanden omkring det her? Selvom vi så bliver beskyldt af ikke-troende for måske at være at gå rundt med himmelvendte øjne, så må vi bare sige, nej, det passer ikke. Vi hænger i den grad ved jorden. Vi er i den grad jordbundne og hvad skal man sige, livsafhængige og livsbundne og elsker det her liv. Det gør vi jo. For det meste, for det allermeste. Det gør, der er ikke 10 vilde heste, der skal kunne få os til frivilligt at forlade det her liv. Det må vi jo sige. I hvert fald, så længe vi er, lad mig tilføje det, og det er ikke ment som noget humoristisk, men seriøst, altså, så længe vi er på den her side af 80 plus minus, så er det sådan. Jeg tror, når man passerer et eller andet punkt i sit liv, det kan også være længe før i og for sig, så kan man godt komme til et punkt, hvor man faktisk længes mere efter himlen, end det liv, der er her på jorden. Jeg skal komme mere ind på den her spænding, som der er her. Men jeg vil altså gerne, jeg vil alligevel gerne fastholde påstanden, på trods af det, jeg nu har sagt, så vil gerne fastholde påstanden, at kristne har noget verdensfjernt over sig. Og så vil jeg gerne tilføje, ikke bare kristne, men alle mennesker har noget verdensfjernt over sig. Alle mennesker. Hele skaberværket er præget af en slags, man kunne kalde det altså en verdensfjernhed. Der går nemlig et længselsfuldt suk gennem alt i verden, gennem alle efter en slags forløsning. Der er en længsel i verden. Der er en længsel efter, ikke i og for sig at komme ud af denne verden, ud af det her liv, men der er hele tiden, der er sådan en underliggende længsel efter at komme ud af denne verdens fortrædelighed og elendighed og forgængelighed og forkrænkelighed og forløbighed. Det kan vi jo læse om for eksempel i Romerbrevet. Der kommer det vældig stærkt frem. Romerbrevet kapitel 8. Skabningen venter med længsel på, at Guds børn skal åbenbares. Skabningen blev jo underlagt tomheden. Ikke fordi den selv ville, men på grund af ham, der gjorde det, og med det håb, at også skabningen selv vil blive befriet fra trældommen under forgængeligheden, og nå til den frihed, som Guds børn får i herligheden. Vi ved, at hele skabningen endnu sukker og vonder sig sammen. Og ikke alene det, også vi, der har ånden som første grøde, sukker selv i forventning om barnekår, vort lægemes forløsning. Det går gennem hele skaberværket, gennem alle mennesker. Og det handler på en måde, man kunne sige, det handler om en længsel, der er som en længsel i alle længsler. En længsel, der findes i alle længsler. Der er noget mærkeligt med os mennesker. Vi søger hele tiden, alle mennesker søger hele tiden efter skønhed, efter mening, efter lykke, glæde og fylde her i livet. Det er ikke mærkeligt, det gør vi. Men det, der er mærkeligt, er, når vi så oplever, at det bliver, at på en eller anden måde, så bliver det behov, som vi har der, det bliver stillet i et eller andet omfang. Det kan jo være på så mange forskellige måder. Det kan være ved, at man sidder og lytter til skøn musik, og på en måde pludselig oplever sådan en, man har sådan en oplevelse af fylde og sammenhæng og mening. Eller det kan være ude i naturen, eller det kan være, at man læser noget god litteratur, eller det kan være bare i samvær med mennesker, eller man er ude på sportspladsen og har en fantastisk volleyballkamp, og på en eller anden måde, så kan man bare hengive sig i det der, og glemme alt og bare være til stede i det. Eller det kan være i samvær med sin elskede, eller det kan være hvor som helst og hvad som helst. Når man i sådan nogle situationer oplever den her følelse af lykke og fylde og glæde og sådan, så kan man midt i det have, jeg ved ikke, om I kender, jo, der er nogen af jer, der ved, hvad jeg snakker om, så kan man have sådan en oplevelse af, at der er en længsel tilbage, der er et tomrum, som ikke er fyldt, der er noget, som ikke er blevet opfyldt alligevel, der er en længsel i længslen, der er en længsel også i behovs tilfredsstillelsen, faktisk. Der er sådan et tomrum tilbage. Man kan sidde der til en koncert. Nogle af jer må have oplevet det her, ikke? Man sidder til en koncert,
med skøn musik, og så bliver man bare fyldt af noget meget, en meget, meget stærk følelse, og tårerne springer i øjnene på en. Har nogen af jer oplevet det nogensinde? Nej, det var trist. Men det kan man altså godt opleve. Og det er jo mærkeligt. Hvorfor bliver man fyldt? Hvorfor kommer der tårer i øjnene? Det er jo skønheden, der fylder en. Det er glæden, der fylder en. Hvorfor kommer de der tårer der? Jeg tror, at det er fordi, man rammer et mærkeligt punkt imellem glæde og sorg. Lige der, hvor det er så smukt, hvor det er så ubegribeligt smukt, der rammer man sådan et mærkeligt punkt. Man kunne kalde det for, med et fint gammelt ord, vemod. Det er nogen af jer, der måske ikke kender det ord, men vemod. Hvad er vemod for noget? Det er en, jeg tror, det vemod handler om en længsel efter noget i den her verden, som man aldrig får. Nogen har kaldt det her, den her følelse for den hellige smerte. Den hellige smerte. Lige når det er allerskønnest, så melder der sig en smerte. Og det er som om, man bliver berørt af noget, som man har tabt, eller noget, som man gerne vil genvinde. Noget, man griber længselsfuldt efter. Kunne jeg ikke bare få lov til at forblive i den her skønhed? Spørger smerten. Eller det her vemod, den hellige smerte. Midt i den her skønhedsoplevelse. Kan jeg ikke bare blive her? Kan det her ikke fortsætte altid? Kan ikke blive ved med at være sådan her? Jeg har nogle gange tænkt på om apostlen Peter. Jeg ved, apostlen Peter, som er oppe på bjerget sammen med Jesus og Jakob og Andreas. Og så sker der den her mærkelige, sådan fuldstændig forvandlingsoplevelse for øjnene af dem. Jesus bliver pludselig så er der en evighed til stede. Og er det Moses og Elias, der er der? Og så siger Peter, skal vi ikke bygge tre hytter her? Og det er ofte blevet udlagt som, ah, det er typisk Peter, han er jo sådan lidt barnlig, naiv. Det er jeg ikke sikker på. Slet ikke sikker på. Jeg har tænkt på, om det er i virkeligheden den her hellige smerte, eller den her, altså fyldt af en skønhed og glæde lige der. Og kan vi ikke bare blive her? Vi prøver ikke at gå ned igen nu. Skal vi ikke bare blive her og bygge nogle hytter og bo her altid? C.S. Lewis, I ved ham, der har skrevet Narnia-bøgerne, børnebøgerne, som har skrevet meget andet også, han har kaldt det her, som jeg snakker om nu, han har kaldt det for det hemmelige mærke på hver eneste sjæl. Det hemmelige mærke på hver eneste sjæl. Og han siger noget fint om det et sted. Skal I se? Han siger sådan her. Vi kan ikke fortælle hinanden om det. Altså det er det hemmelige mærke. Det er det hemmelige mærke på hver eneste sjæl. Det uudsigelige og uopfyldte ønske. Det, som vi har længtes efter, før vi mødte vores ægtefælle eller venner eller arbejde. Og som vi stadig vil længes efter på vores dødsleje, når vi ikke længere genkender ægtefælle, venner eller arbejde. Det vil være den rest af længst dette tomrum. Og det handler om en hjemløshed i den her verden. Der er en hjemløshed hos os alle sammen, og der er en hjemlængsel. En længsel efter at mærke, hvad vi mistede, da paradis blev lukket. Og nu bruger jeg jo nogle kristne ord og nogle bibelske ord om det her. Jeg påstår, at alle mennesker har det her i sig. Det er klart, at mennesker, ikke troende mennesker, eller ja, mennesker er en helt anden slags tro, vil jo ikke sætte de her ord på det, men de kender det. Og det er ikke kun beskrevet, jeg vil gerne sige også, at det her, jeg står og snakker om, det er ikke kun beskrevet af kristne. Der er faktisk også ikke troende, ikke kristne, som har beskrevet det. Forfattere har beskrevet det her, som de måske ikke kalder den hellige smerte, men det er det mærkelige, længselsfulde. Det har ikke kristne forfattere også skrevet om. C.S. Lewis, han har jo i den sidste bog i Narnia-serien, de der 7 bøger, ikke, hvor sådan sidste bog, det sidste slag hedder den, hvor vi kommer fra det gamle Narnia til det nye Narnia, der skriver han så fint om det her, hvordan det pludselig, nu er de kommet hjem, og der er en enhjørning, der er jo alle mulige slags fabeldyr og sådan noget i de her bøger, og de kan tale os, og der er en enhjørning, der udbryder, da han kommer frem til det nye Narnia, så siger han sådan her, omsider er jeg kommet hjem, dette er mit rigtige land, jeg hører til her, dette er det land, jeg har let efter hele mit liv, selvom jeg først er klar over det nu. Grunden til, at vi elskede Narnia, altså det gamle, var, at det samtidig lignede det her en lille smule. Ja. Så, det jeg står og siger her,
det er, at kristne er ikke mere verdensfjerne end alle andre mennesker. Vi deler det med alle andre mennesker. Men det er klart, som jeg også har sagt det, at for en kristen er det, står det klarere, hvad det er, hvad det er. I hvert fald har vi nogle stærke ord for det. Men så er det sådan, at for en kristen menneske, så er denne hjemløshed i verden, den er ikke bare forbundet med, med det tabte paradis. Der er noget, der er tabt. Det er ikke bare det, det er forbundet med, at man føler denne hjemløshed i verden. Der er noget andet, der også er kommet til ind i denne verden. Verden er blevet et forpestet sted, kunne man sige. Det er altså ikke bare det, at vi dør, og så egentlig skulle vi have levet ved siden af livets træ, og så har vi altså tabt det. Det er ikke bare tab af liv, men der er også en smag af død i meget bred forstand i hele det liv, vi lever i verden. Meget, meget ofte, når jeg står som derhjemme i Korning og Løsning, står foran en kiste, jeg er jo præst der, og så har vi en begravelse, og så står jeg der, så formulerer jeg det også ofte, jeg føler det ofte, og formulerer det også ofte, at nu har vi døden her meget, meget kontant og bogstaveligt lige foran os i kisten. Og det minder os om, at vi skal dø. Men det minder os ikke bare om den biologiske død, at livet herinde, men det minder os faktisk også om døden i vores liv lige nu, mens vi lever. Der er en død i det liv, vi lever. Der er en død til stede. Mens vi lever, og det præger os, det påvirker os meget stærkere, end vi er klar over. Prøv at se, hvad der står i Hebræerbrevet. Der står sådan her: siden børnene alle er af kød og blod, måtte han, altså Jesus, også blive det ligesom de, for at han med sin død skulle gøre ham magtesløs, som har dødens magt, nemlig djævlen, og befri alle dem, som af frygt for døden hele livet igennem havde været holdt nede i trældom. Altså, det er jo en karakteristik af alle menneskers vilkår i verden, at vi af frygt for døden, så har vi hele livet, mens vi lever, været holdt nede i en slags trældom. Ja. Altså, så der er en trældom under døden i det her liv, som betyder for eksempel, at folk... Hvorfor bliver folk skilt? Hvorfor kommer mænd i midtlivskrise og begynder at løbe maratonløb og sådan noget? Al respekt for jer, der gør det, og det skal I bare fortsætte med. Jeg kaster med sten i, for jeg bor i glashus. Jeg har selv været i midtlivskrise i 16 år. Hvorfor opretter folk falske selskaber i Panama for at tjene nogle flere penge? Hvorfor er der alt det her? Fordi vi alle skal dø. Og så har vi altså kun det her ene liv. Og det skal presses for alt, hvad det kan give, koste, hvad det koste vil. Det er døden, der hærger i vores liv. Døden forblænder os, den gør os blinde. Den gør os kortsynede. Den forblænder os sådan, at vi kun kan se den blå horisont. Vi kan ikke se evighedens horisont. Evighedens horisont kommer mere til at blive sådan noget fata morgana-agtigt. Og denne verdens visdom, denne verdens kloge mennesker, tager farve af det her, af denne kortsynethed. Det betyder, at der er kommet en falsk tone ind i verden. Verden er ikke bare et neutralt sted, som så har lidt et tab, nemlig tabet af paradis. Men der er en ånd i verden, som giver falske toner. Man kan sige, at verden er endnu et meget smukt instrument, som der spilles utrolig smuk musik på. Men der er også meget, meget falske toner. Gitaren stemmer ofte slet ikke. Det er alle jer, der spiller. I ved, at hvis en guitar ikke stemmer, man kan jo godt i og for sig spille rent på én streng. Men giver du dig til at spille akkorder, så bliver det rigtig træls at høre på. Sådan er det med verden. Det kan spille smukt, og samtidig er det et instrument, som også stemmer falsk. Og Nytestamentet har jo rigtig mange ord om den her falskhed i verden, eller denne ånd i verden. Jesus kalder denne ånd for verdens fyrste, for eksempel. Vi kender ham under mange navne. Djævlen, fanden, Satan, Beelzebul osv. Eller verdens ånd. Paulus taler om verdens ånd. Vi har ikke fået verdens ånd, men ånden
fra Gud, kan han sige. Og, Paulus kan mange steder faktisk tale stærkt kritisk om denne verdens visdom og filosofi, fordi den er præget af denne verdens ånd. Den har fået denne falskhed ind i sig. For eksempel kan han sige sådan her i 1. Korintherbrev, taler han om, denne verdens visdom er dårskab for Gud. Eller Kolossenserbrev, se til, at ingen fanger jer med filosofi og tomt bedrag, der bygger på menneskers overlevering, på verdens magter og ikke på Kristus. Så er der jo sket det. Nu skal jeg lige passe på tiden her, hvis jeg ellers havde min... Det har jeg faktisk. Du må kalde mig ned, når jeg har talt længe nok. Det her, den tone hos Paulus og i Nye Testamente, og det, som jeg er inde på her med tidsånden, i og for sig ikke verdensånden, verdensfyrst osv., det har fået mange kristne til op igennem tiderne at have et ret skeptisk, for ikke sige stærkt kritisk, en stærkt kritisk holdning til alt, hvad der var af visdom og viden i denne verden. Fordi man har tænkt som så, det er præget af denne verdens ånd, af tidsånden, og der er en forførelse i det, og en falskhed i det, og så videre. Og kunst og kultur har ofte også af samme grund stået for skud, ikke også? Fordi det falder ind under det samme. Og så har der i kølvandet af det ofte kommet sådan en verdensforsagelse, generelt verdensforsagelse ind over kristne, når det kommer til at vende på den der måde, ikke? Man har fået sådan en stærk præg af pilgrims tænkning om livet i den her verden. Hvad er pilgrimstænkningen? Jamen, nu skal I bare se, da vi sang den her sang lige til at begynde med, så slog det mig lige, jamen det er jo præcis, det er pilgrimsånden, ikke? Jeg er en gæst og fremmed, mit hjem er ej her på jorden, sang vi for fulde gardiner lige før, ikke? Jeg er en gæst og fremmed, mit hjem. Altså pilgrimstænkningen, det er dette, at vi er pilgrimme i dette liv, og vi er her altså med andre ord kun på kort gæstevisit, vi er på vej til det egentlige mål, og egentlig så skal vi passe på, at vi skal ikke blive for optaget af det, der er omkring os i det her liv. Vi skal simpelthen holde målet klart, og vi skal bare komme afsted, og egentlig kan vi slet ikke komme hurtigt nok frem. Vi skal ikke opholde os særlig meget ved det, der er her, vi skal ikke dvæle for meget ved det, for så kan vi nemt blive bedraget af falskheden af denne verdens ånd, af denne verdens fyrste, så lad os komme afsted. Og på en måde, så er det meget nemt at se Nye Testamente i det lys. Jeg kan godt forstå, at det kan blive sådan for kristne op igennem tiderne, og stadig kan være det for mange. Det kan jeg godt, når man læser Nye Testamente, fordi der er sandt at sige ikke meget i det Nye Testamente om denne verdens skønhed og godhed, om det gode liv i den her verden, om kunst og kultur, om glæden ved at gå i teater, om glæden ved at sidde til en god koncert, eller bare læse almindelige gode bøger, eller bare glæden ved at sidde på en strand en sommeraften og stege pølser og drikke et godt glas rødvin. Det er der ikke meget om i det Nye Testamente. Men vi kan godt finde det i Bibelen, i det Gamle Testamente. Der kan vi finde ret meget om det. Der er på en måde hele det brede spekter af menneskelivet til stede i det Gamle Testamente. I højsangen er der jo endda en hyldest til erotikken så stærk, at man rødmer, hvis man læser det højt for andre. Og det er jo værd at have med i beregningen, når vi taler om de her ting. Man kan sige, at i Nye Testamente, der spidser det hele til. Det som alt i det Gamle Testamente, på hele den historie der, hele menneskets historie, som ligesom peger frem mod noget, det kommer frem i Nye Testamente. I Nye Testamente, der samler det hele sig i et, så at sige, et skarpt projektørlys, nemlig det, der handler om paradis, om det genfundne og genvundne paradis. Det begynder jo, man kan sige i Gamle Testamente, vi begynder i paradis, ikke? Alt skulle være fortsat der. Men det gjorde det ikke. Alt gik galt, og så rulles hele historien ud. Og alt det smukke og skønne i historien kunne have været en del af paradisets historie, hvis den kunne have fået lov til at fortsætte, men det gjorde den ikke. Så nu blev det, som det blev. Og nu er så det helt store åbne spørgsmål gennem hele Gamle Testamente. Kan vi finde paradis igen? Kan det komme tilbage? Kan det blive godt igen? Kan verden blive sig selv? Kan skønheden og glæden igen blive det, der fylder alt? Og så svarer Nye Testamente, ja, det kan det. Og det er Nye Testamentets anliggende. Fordi den nye Adam har været her, siger Nye Testamente. Og det er den historie, Nye Testamente fortæller kort og godt.
Og det er ligesom der fortætter hele dramaet sig i Nytestamentet. Det er den der spidse vinkel, som jeg talte om. Verden set i lyset af den nye Adam, af den nye mulighed. Vi bliver ligesom stillet over for et helt afgørende og ultimativt valg i Nytestamentet. Den nye Adam eller denne verdens fyrste, Kristus eller Satan. Hvad vil du? Det er Nytestamentets anliggende. Og så er det som om alt andet må vige. Så var alt det der med litteratur og koncert og en god dag på stranden, det er ikke så vigtigt. Der er én ting, der er vigtig, og det er Kristus eller Satan. Det betyder så bare ikke, at det er det, så er der ikke andet, og det er det, vi skal fokusere på, og så er der ikke et liv i den her verden, som vi ellers skal være optaget af. Det vil være en misforståelse af Bibelen som helhed, og det vil være også en misforståelse af Nytestamentet. Paulus har faktisk enkelte steder nogle små antydninger. Det kommer kun som nogle små ting, ikke? Men nogle antydninger af, at de folk, der tror, at nu er vi så at sige rejst ud af den her verden, nu har opstandelsen fundet sted, nu er Guds rige her, nu skal vi ikke mere være fokuseret på det der i verden, de er nogle vrøvlehoveder, siger Paulus. Du er her i verden, og du skal arbejde, passe dit arbejde, du skal betale din skat, du skal bede for konger og alle folk i høje stillinger osv. Sådan noget kan han godt skrive lidt om. Imod dem, som, så siger han i 2. Timotheus brev, imod dem, der påstår, at opstandelsen allerede har fundet sted. Dem, der svæver 10 cm over jorden. Disse sværmeriske kristne, det er nogle vrøvlehoveder, siger han. Men det er kun små antydninger. Det fylder meget lidt i det nye testamente. Der er én hovedsag, som fylder det meste. Vi er i denne verden, men vi er ikke af denne verden, for at bruge Jesu udtryk. Så i Nyt Testamentet, der får vi ikke nogen stor udfoldelse af, hvad det vil sige at være i denne verden. Det gør vi ikke. Det må vi selv finde ud af, hvad jeg lige vil sige. Ja, det passer jo ikke. For vi har fået to vigtige guidelines. To meget vigtige guidelines. Jeg har allerede været inde på dem. Nu vil jeg gerne prøve at rise dem lidt op igen. Den ene guideline, den får vi blandt andet, den får vi altså, som jeg var inde på det, fra det gamle testamente, som altså, som jeg sagde det før, som viser os et meget bredere spekter af det at være et Guds barn i denne verden. Det er en rigtig god guide. Der er alt fra højsangens hyldest af erotikken til prædikernes bog, som taler om tomheden i verden. Det vil sige, du som sidder dernede og som... Ja, du er godt nok her på Hjallerup Bibelcamping, og du skulle sådan set være en glad kristen og være fyldt af osv., men du har i virkeligheden en meget stærk følelse af tomhed og slags intethed. Måske ligefrem en angst i det der. Jeg vil bare sige til dig, at du er også til stede i Bibelen. Din erfaring er også en bibelsk erfaring. Du læser prædikernes bog. Der er plads til det hele faktisk i det gamle testamente. Og det hører til det at være et Guds menneske altså. I den her verden, som er overtrukket af dødens skygge og djævelens falskspilleri. Og samtidig så kan vi se Guds fingertryk overalt. Det hører altså til erfaringerne i den her verden. Det giver os et meget spændingsfyldt forhold til verden. Vi elsker den uundgåeligt. Vi kan ikke lade være. Den er grundlæggende skabt af Gud med en kolossal skønhed. Trods al forgængelighed, ikke, så er der så meget skønhed i denne verden. Og der er så meget mulighed for glæde og lykke for mange mennesker. Ikke for alle, men for mange. Der er et sted i Apostlenes Gerninger, som jeg synes er vældig spændende, hvor der står sådan her: i tidligere tider har Gud ladt alle hedninger gå deres egne veje, og alligevel har han vidnet om sig selv gennem sine velgerninger ved at give jer regn fra himlen og frugtbare årstider, ved at mætte jer og ved at fylde jeres hjerter med glæde. Hvilkes hjerter? Hedningernes. En hedning, en fuldstændig ikke-kristen, en ateist, en buddhist, en hvad som helst, kan have et hjerte fyldt af glæde i den her verden. Fordi det er Guds verden. Så stærkt er det med Guds fingeraftryk i den her verden. Så vi mættes gang på gang i det her liv, i både maven og hjertet.
fordi Gud har skabt denne verden og opretholder den ved sin magt. Og derfor ser vi ikke bare falsk spilleri og død i den her verden. Vi ser ikke bare usandhed og manglende visdom og tomhed. Og vi ser det ikke bare heller fra mennesker, som ikke kender Gud. Altså, du kan jo gå ind til en koncert og høre overjordisk smuk musik, som er spillet og komponeret af en, som overhovedet ikke kender Jesus. Og du kan måske sidde og tænke, det er jo egentlig mærkeligt, altså. Hvordan kan det lade sig gøre? Det er da ikke mærkeligt. Det er da fuldstændig indlysende, at et menneske, som spiller musik i den her verden, som så at sige er skabt af Guds egen musik, altså, det er klart, at et menneske trækker på det der, uanset om det tror på Gud eller ej. Eller en romanforfatter, som på ingen måde er kristen, kan jo sige dybe sandheder om menneskelivet. Bare fordi han er Guds menneske i denne af Gud skabte verden. Som kristne, der ser vi ikke bare bagud mod det tabte, men vi ser fremad mod det genvundne paradis. Vi har et kæmpestort håb. Og det vil sige, at i denne verdens skønhed og glæde og lykke, der fyldes vi ikke bare af tabsfølelsen, men vi fyldes i den grad også af håbsfølelsen. Længsels- og håbsfølelsen. Når du har de skønneste øjeblikke her i det her liv, så fyldes du af et kæmpestort håb, som som Peter, ikke? Der kan vi bare bygge tre hytter her. Der er jo en kolossal håbsfornemmelse i det der, ikke? Fordi man ved, sådan skal det blive en gang. Så kærligheden, den kristnes kærlighed til det her liv, det er sandelig også en kærlighed til det kommende liv, og en længsel efter det kommende liv. Men, det var den ene guideline. Den anden guideline til at leve vores liv i denne verden, uden at være af verden. Den anden guideline, jeg vil pege på, det er jo så næsten det modsatte. Nemlig det, som vi får at vide, både i Gamle Testamente og endnu stærkere og mere entydigt i det Nye Testamente. Nemlig, at der er et falskneri, der hele tiden lurer i denne verden. Sandheden kan blandes med løgn. Og så bliver jo alt til løgn. Så bliver det ikke sådan halvt sandt og halvt forkert. Så bliver alt løgn. Det er vilkåret i den her verden. Og derfor er Nytestamentets guideline også vældig afgørende at få med sig. Dette, vi er ikke af verden, og vi må ikke blive af verden. Paulus han siger det vældig fint og enkelt i Romerbrevet. Skal vi se, det hopper vi over. Romerbrevet, kapitel 12. Tilpas jer ikke denne verden, men lad jer forvandle ved, at sindet fornyes, så I kan skønne, hvad der er Guds vilje, det gode, det som behager ham, det fuldkomne. Tilpas jer ikke denne verden. Ja. Nu skal I lære noget latin. Der står på i den latinske oversætning, der står der på den sætning der, tilpas jer ikke denne verden. Det lyder sådan her. Noli conformare seculum. Lyder det ikke flot? Det betyder, man kan næsten høre det, ikke? Konformare, konform, at blive konform, at tilpasse sig. Noli, det er sådan noget med ikke, en benægtende. I skal ikke blive konforme med dette sekulum, denne tidsalder. Vi kender det også i ordet sekularisering. Sekularisering er egentlig at blive konform med denne tidsalder. Det siger Paulus, det skal vi ikke blive. Vi skal ikke blive konform med denne tidsalder. Måske kender I det her udtryk, den der gifter sig med tidsånden, bliver hurtigt enke. Hvorfor? Fordi tidsånden hele tiden dør og opstår i en ny form. Så hvis man vil, er meget optaget af, hvis det sådan står øverst på dagsordenen, at man skal ligesom være op på beatet, og hele tiden være på en måde på højde, på omgangshøjde med tidsånden, så skal man hele tiden køre i meget høje omdrejninger, fordi det skifter hele tiden. Hvordan ser denne tidsalders ånd ud? Hvordan ser tidsånden ud for tiden? Nu kunne jeg så holde et helt foredrag om det. Det skal jeg ikke. Men nu er det er jo en slags overskrift for hele dagen, tidsånden. Hvordan ser det ud, det vi møder nu om stunder? Bare sige en lille smule om det. For et par år siden, så kørte jeg i tog, det har jeg nu også gjort siden, men så læste jeg Ud at se med DSB, og så var der et interview med en dansk musiker og sanger, som jeg i øvrigt ikke kender til, men jeg har forstået, at hun er
et rimelig hot navn, Marie Kay, og hun sagde følgende i det her interview. Nogle dage er jeg socialdemokrat, nogle dage er jeg homoseksuel, men det kan godt være, at jeg er noget andet en anden dag. Ja, jeg læste her i Weekendavisen for et par måneder siden, en, der sagde noget, der lignede det vældig meget. En amerikansk sanger, M. Lamar, ham kender jeg slet ikke noget til, beklager, men han sagde sådan her. Fra en meget tidlig alder var jeg meget optaget af at konstruere mig selv. På en scene kan jeg selv skabe rammerne og måden, jeg bliver set på, i modsætning til, når jeg går ned af en gade, hvor folk bare synes, jeg ser underlig ud. Og han siger faktisk videre i interviewet, at for ham er det en angstoplevelse at gå ned af sådan en gade der og bare være sig selv ukonstrueret. Men når han går på scenen, så kan han konstruere sig selv. Og det samme siger Marie Kay, ikke? Altså, nogle dage er socialdemokrat, så er jeg homoseksuel, men i morgen er jeg måske noget helt tredje. Hvad handler det om? Det handler om at konstruere sin egen virkelighed. Det handler om at være fri for at være konstrueret, fri for at være skabt, fri for at være underlagt en virkelighed, der er givet på forhånd. Nu kan jeg bare selv vælge køn, for eksempel. Hvad handler sagen om det her vielsesritual for homoseksuelle egentlig om i sin inderste kerne? Det handler om præcis det her. Det handler om, at vi kan konstruere vores egen virkelighed. Det handler om, at der ikke er noget, der er givet og fastsat af Gud på forhånd fra skabelsen af. Nej, vi kan selv skabe os selv. Det kan vi da, fordi Gud er der jo ikke. Jeg læste for nylig i en avis om en ny lov, som skulle være vedtaget i Norge. Undskyld mig, hvis det ikke er helt tilfældet. Esben Ottensen, du må være her afsted. Du kan bekræfte eller afkræfte. Men i hvert fald er det undervejs, at personer over 16 år nu kan skifte køn uden en længere prøveperiode. Det er faktisk mere radikalt end den danske kønsskiftelovgivning. Og endda er det sådan, at i Norge, at børn ned til 6 år kan skifte køn med forældres samtykke. Altså, jeg er ikke en pige, jeg er en dreng i virkeligheden. Et barn på 6 år. Det er altså denne tanke, der ligger i bunden af det, at man kan konstruere sit eget liv, fordi der ikke er noget på forhånd, der er givet. Der er ikke en virkelighed, der er givet os. Men vi lever i et univers, som er blevet til af ingenting. Altså, det kræver ganske vist stor tro at tro på det. Men det er altså tanken, ikke? At vi lever i et univers, som er vokset ud af fuldstændig viljesløs og planløs og meningsløs ingenting. Det er her bare, og vi er her, og vi kunne lige så godt ikke være her. Eller vi kunne lige så godt være noget andet. Nu vi er her, som vi er, vi ved, hvad det er, sådan cirka, synes vi. Men det kunne lige så godt være noget andet, så vi kan jo bare lave noget andet. Vi kan bare skabe noget andet, eller vi kan lave om på det. Vi kan lave om på vores køn, eller hvad det måtte være. Vi har kun os selv at stå til ansvar for. Vi har ikke nogen skaber, vi skal stå til ansvar for i hvert fald. Og mange jubler over det her. Fordi man siger, det er jo frihed. Det er jo tolerance, det her. Det er den store frihed. Vi er frie. Vi er på en måde selv guder i vores eget liv. Og det rummer en kæmpe stor tolerance, fordi der er plads til alle slags eksistenser. Alle slags menneskelige udtryk. Man kan finde på hvad som helst. Bare man ikke skader hinanden, altså. Så er der plads til det hele. Alle slags livsvalg kan være lige gode. Det interessante og også skræmmende, det er, at denne enorme tolerance, dette enorme frisind, nu begynder at blive mærkeligt intolerant over for en bestemt gruppe, nemlig dem, der hævder, at alt ikke er relativt, men at der er noget, der er absolut sandt, der er noget, der er givet på forhånd, der er en virkelighed, der er givet på forhånd. Alle os, som har den holdning, oplever stærkere og stærkere hos meningsdannerne, at vi står for skud. Vi oplever stærkere og stærkere en meget aggressiv angreb på os. Det gør vi. Som kristne vil vi fastholde menneskets ret til at tænke og tro, og faktisk også leve, som man selv vil. Men vi fastholder også retten til at kritisere det syndere sammen, og gå op imod det, og tale imod det. Men nu mærker vi mere og mere i denne store tolerance og relativisme, en form for ny fundamentalisme, som er meget aggressiv, vendt imod os. Der er også noget andet, vi mærker. Hvis man mærker godt efter her, ikke, så vil man også mærke hos en del af disse, så at sige, frihedsprofeter eller frihedsryttere,
toleranceryttere, mærker man også en slags utryghed, som følger af, at man skal skabe sit eget liv og sin egen sandhed. Det er jo prisen, ikke? Det er jo utryghed. Fordi du har ikke nogen facitliste på forhånd. Der er ikke nogen mening, der er givet dig på forhånd. Du selv finder ud af det. Du shopper rundt i det, ikke? Du shopper rundt i livsvalgen og livssynen. Og der er så mange muligheder. Du kan blive til hvad som helst. Og så bliver du usikker og utryg. Og så er det, at vi som kirke, så er det, at kristendommen faktisk kommer og kan blive og tilbyde noget meget stærkt og være forlokkende i den situation for nogle mennesker. Fordi den kristne tro, fordi kirken tilbyder dybe rødder, mening og en virkelighed og en sandhed, der giver os på forhånd, og som vi kan træde ind i, som vi ikke skal skabe først. Tilpas jer ikke denne verden, siger Paulus, men lad jer forvandle ved, at sindet fornyes, så I kan skønne, hvad der er Guds vilje, det gode, det som behager ham, det fuldkomne. Hvordan skal man på en måde kunne navigere i alt det her, altså tidsånden? Nu prøver jeg at sige lidt om, hvad er tidsånden lige nu, og hold op, man kan blive sådan helt rundtosset af det, og skilleret af det, når man begynder at tænke over det, hvor komplekst det er, vanskeligt og mærkeligt det er. Sådan. Hvordan skal man dog kunne skelne alle disse fastnerier ved siden af det ægte? Man siger, at jeg har hørt, at dengang der kun fandtes mønter, længe før sædlernes tid, så var der jo selvfølgelig, ligesom der også i dag er med sædler, så var der masser af falske mønter i omløb, hvor der ikke var lige så meget guld eller sølv eller kobber i, som der var i den ægte mønt. Så var ikke i virkeligheden nær så meget værd, og så havde man det kørende. Og hvordan kunne man skelne alle disse falske mønter fra den ægte? Det kunne man ikke. Det var ikke nogen, der kunne. Men der var de folk, som var så vidste så meget om den ægte mønt, at de ville til enhver tid kunne høre, prøv at se, nu har jeg lige taget en mønt i lommen, de ville altid kunne høre klangen af den ægte mønt i modsætning til enhver falsk mønt, for de kendte den ægte mønt så godt, at de ville altid kunne høre det, hvis det var noget falsk, der var til stede. Prøv at se her. Kan I høre, hvad det her er? Det er en 20'er. Men det er en norsk 20'er. Jeg har lige været det er en norsk 20'er, den er ikke ret meget værd, kan jeg sige. Der er jeg lidt skuffet over, at der var ikke nogen, der kunne høre det. Så kan man sige, I er ikke gode til det der. Nå, pjat. Men I forstår pointen, ikke også? Og det er jo sådan set det, Paulus siger, ikke? Lad jer forvandle ved, at sindet fornyes, så I kan skønne, hvad der er Guds vilje. Han siger ikke, så I kan skønne, hvad der er alt det falske. Nej. Have en opmærksomhed og et fokus på det, der er det gode, det, der behager Gud, det fuldkomne. Så kan du godt, så vil du altid være i stand til, så har du et fantastisk redskab til altid skelne lyden af det falske. Det er det, han siger. Nu skal jeg snart slutte, men jeg skal sige lidt, bare en lille smule til sidst. Nogle af jer kender måske en ny bog af Magnus Malm. Nogle af det navn siger måske ikke alle noget, men det er en svensker, som er oversat meget også til dansk, og hans bøger er vel værd at læse, skal læses med, gerne sige med kritiske briller, men der er meget at hente i dem. Og den nyeste er ham, den har en fin titel, som rummer hele bogens pointe. Den her har den her titel, Som om Gud ikke findes. Og hans pointe er, at det ikke er verden, der sekulariserer kirken, men det er kirken, der har sekulariseret sig selv. Hvordan? Ved at leve, som om Gud ikke findes. Ved i praksis at leve som ateister. Fordi kristne nok, kirken og kristne selvfølgelig naturligvis taler om Gud og tror på Gud og så videre. Men i praksis, i det alt det almindelige liv, hverdagsliv, arbejdsliv, alt det her, så er det som om Gud slet ikke er der. Som om Gud ikke findes. Og hans pointe er selvfølgelig, at vi skal som kristne genvinde dette at leve, som om Gud findes. Jeg kom til at tænke på i den forbindelse på det, der står i 2. Timotheus brev. Paulus siger sådan her, i de sidste dage skal der komme hårde tider. For der vil mennesker blive egenkærlige, pengeglade, pralende, overmodige, fulde af hån, ulydige mod deres forældre, utaknemmelige, spottere, ukærlige, uforsonlige, sladderagtige, umådeholdende, brutale, fjender af det gode, forrædere, fremfusende, hårdmodige.
De vil elske nydelser højere end Gud. Og så kommer det mærkelige. I det ydre har de Guds frygt, men de fornægter dens kraft. Så det er ikke ufromme mennesker. Det er ikke mennesker, der siger, at vi tror ikke på Gud. Nej, nej. Det siger de. I det ydre har de Guds frygt. Gud findes, og vi tror på ham. Vi går i kirker og sådan noget, ikke? Men i virkeligheden, så fornægter de dens kraft. Det spiller ingen rolle. De lever, som om Gud ikke findes. I praksis. Fordi alt det andet, det er det, der præger deres liv. Pengeglæde, egenkærlighed og alt det her. Ja. Liv, som om Gud findes. Jeg har været i Etiopien. De sidste 3 års tid har jeg været i Etiopien sammen med min kone i nogle perioder af 6-7 uger, hvor vi har undervist ned på et præsteseminarium. Og det har været fantastisk for os at møde den etiopiske kirke, det må jeg sige. Det var så ikke Mekane Jesus-kirken, men det var en lille bitte Luthers kirke, som findes ved siden af Mekane Jesus-kirken. Det er sådan, det er lige meget. De er egentlig meget godt samkørende, og det er sådan cirka det samme. Og det er den samme ånd, vi finder der i hvert fald. Det er det samme DNA, kan man sige, vi finder i de her kirker dernede. Og jeg vil sige, at når man sådan kom hjem og har glemt både den ene og den anden og den tredje historie og mennesker, man har mødt, og deres historie og livshistorie, som kan være meget stærke at høre. Og sådan, når de der historier ligesom lægger sig sådan lidt i glemselens tåge, så er der en ting, der bliver siddende tilbage, kan jeg mærke. En ting, der bliver ved med at være der, og det er den der stærke fornemmelse, man får dernede af, at Gud er først og sidst i alt. Altså, Etiopien er også sønder, ligesom alle andre. Det vil gerne sige, man skal passe på, at man ikke overidealiserer disse vækkelseskristne etiopere, for eksempel. Men alligevel, det er et stærkt møde, man har der med kristne, for hvem Gud er alt, først og sidst. Han er der altid først og sidst. Hvilket giver sig helt som praktisk, konkret udslag i, at man jo beder for alt, til enhver tid, overalt. Om vi er på restaurant, så skal vi da lige bede en bøn, og vi kan også lige bede for landets regering og for Danmark og sådan noget, når vi er i gang med at bede. Vi sidder med maden der foran os. Og egentlig i hvilken som helst situation, ikke, så er det så naturligt at gribe til bøn. Guds nærvær, den naturlighed, denne manglende blufærdighed. Gud er ikke noget, der bringes sådan lidt ind. Nu skal vi bede-agtigt. Altså, men Gud er så naturligt, dette at Gud er der som en forudsætning og en eftersætning for alt, både formuleret og uformuleret. Der er ikke noget dobbeltbogholderi overhovedet, som jeg kan føle, der ofte kan være det i mit eget liv, hvor Gud bliver sådan et tilvalg. Og nu vælger vi Gud til i den her situation. Det betyder også, at han nogle gange er valgt fra. Men det er jo helt forkert. Så har vi ikke med Gud at gøre i virkeligheden. For han kan jo ikke vælges til og fra. Så er han ikke Gud. Så er det noget helt andet, vi taler om. I Etiopien får man den der fornemmelse af, at det har de forstået. Gud kan man ikke vælge fra. Han er der uanset hvad. Han er der før alt andet. Der er der et meget stærkt præg af det her, at leve som om Gud findes, fordi han findes. Så det var en stærk inspiration, og den inspiration vil jeg gerne bare give videre her til sidst. Lad os bede. Gud og far i himlen, vi sidder her en mandag formiddag i et stort telt, og det er varmt udenfor, og livet er godt, og sommeren er skøn, og jeg står og taler om nogle store ting, og Gud, lad det ikke bare være ord. Lad der ikke gå ord i det her. Ord og tanker, som sådan bygges op som et slot, og så er det fint lige nu, men så om et par timer, så er der ikke noget mere. Jeg beder her om, at det må være virkelighed. For det er det jo. Herre, jeg beder om, at du hjælper os. Vi velfærdskristne danskere, hjælp os. For vi bliver så let fortabt i denne verden. Vi bliver så let af denne verden, i stedet for bare at være i den. Men vi elsker jo denne verden, som du har skabt her. Vi kan ikke lade være. Vi takker dig for denne verden. Vi takker for det liv. Vi takker dig for alle glæde og alle livsglæde, som kan ramme os også her på lejren. For god mad og drikke og musik og venskab og hygge og latter og sjov og det hele. Vi takker dig for det. Vi vil aldrig holde op med at takke dig for det. Men vi vil bede om, at vi i taknemmeligheden for dette må se en åben himmel. Må mærke sammenhængen og enheden i alt. Hjælp os, Herre. Amen.